så spis. Hvad? Det giver et godt billede. Skal jeg tage noget? Skal jeg tage noget så? Det kan også være, der gemmer sig en stor grim ål dernede. Ja, som den der pølse. Så en rigtig rigtig pølseål. Det ser da fint nok ud. Ja. Den er sgu fin, den der. Hvordan går det med pølsefiskeriet? Er det langlænger at kende på knækket, eller hvad er det for noget? Jamen, findes der egentlig noget, der hedder en øret pølse? Jeg tror ikke, det er en øret pølse. Pølseøret. Henrik, han kan ikke finde nettet. Hallo, jeg vil ikke mene, at du sidder på min flade røv, og så er det fedt så. Jeg tror, det er den, de kalder for gamle åge. Det er da også klart nok sådan set. Den ved jo, hvad der venter den. Hvor er du ved? Nej, den er jo stor, mor. Ja, er den blevet af? Nej. Er den ikke nok? Altså, der skal jo bare gerne holde op med at sprælle i hvert fald. Kæmpe den godt. Kæmpe den godt. Ja. Hvorfor bed den lige på din krog? Fordi jeg fisker med orm. Det er fordi, du fisker med orm. Og majs. Kombinationen af orm og majs? Ja. Jamen, så er det jo sådan en altædende øret, den der. Ja. En orm, en majs. Okay. Det giver noget. Du skal lægge rammen nedenunder. Nej, jeg kan ikke. Hvad er en af så at komme med et net? Det er ligesom på torsken, der spiser torskovene. Ja, det er der. Nogle blære herinde. Det er luft. Nej. Cecilias nette skal ned under fisk. Jeg har. Ah, okay. Og hvor så ud, som om jeg kunne drive det. Ej, det så flot ud. En stor en. På sådan en hjemmelavet black suit med lang hale. Vi ser den jagtede flue og vente. Så vi ser munden, den åbnede sig, og så pludselig så var der bare fisk på. Det var rigtig lækkert.
Det er som om, du har styr på det der. Har du det et par gange? Ja, det er jo rart at have dem med hjem, når de er så renset som muligt. Ja. Og den er. Den burde. Så lykkedes det endelig varme Emil. Bare man er tålmodig nok. Jamen mor, det var den der fisk, der har været hen et par gange nu. Øj, den hopper, mand. Vil du have noget at slå? Nej, jeg slår den bare med hænderne. Det er en frikadelle, hvis jeg må bede om det. Mm.